maskiner, vi har været i gang med, de er jo måske 100 år gamle, og de fejler intet. Vi har været med til at skrive nogle vinder, som var 10 år eller 5 år gamle. Mit navn er Stefan. Jeg har et lille snedkerfirma hernede i Højer. Vi har specialiseret os i at lave renoveringsopgaver i gammelt hus. Og nu er vi jo lige i gang oppe i Højer Gård. Hele Højer har jo været begejstret af, at vi kunne få Adala, de ville lave en madskole her i samarbejde med Real Dania. Og vi synes, det er mega fedt. Og også fordi, at de bygninger, det var der OK at kigge over, men nu her fik de jo den helt store tur. Så nu blev det jo rigtig flot det hele. Og det blev gået igennem fra A til Z. Og derfor var vi også meget interesseret i, at vi skulle være med i det, når det nåede vores by. Jamen, vi renoverer vinduer og døre. Kommer det jo nok løbende hele tiden, fordi jo mere du piller i det, jo mere ting kommer det frem, som så mangler at blive lavet. Først og fremmest, der giver vi alle vinduer af det, så de kan gå, og så de er rettet til. Fordi mange af dem klemte og hængte, og det var hængslet, det var knækket, og som var rådnet væk. Og så har vi skaffet nye, i samme sådan de ser ud som de gamle, for en lavt navart, for at det blev så autentisk som muligt. Når vi har passet dem til, sådan de giver det hele, så giver malerne lige igennem. Og så dem, der skal, hvor det er over, dem skiller vi fra en anden. Og lave nye sprosser, hvis det mangler, eller nye bund eller top, eller luse u i navret, fordi vi skal jo holde så meget af det gamle som muligt. Og når vi så har gjort det, så får ham med Marle, så får han dem igen. Altså inden det, der har vi så alle de steder, hvor det så var nødvendigt, der har vi så pillet glas ud. Og det er jo gammelt glas i dem her, i alle de vinder det op. Ligesom når, hvis man kommer gården, så er det som om det er sådan lidt bølger dit. Så dem tager vi ud, og så nummererer vi dem, og så de kommer i det samme sted igen. Så er det så originalt, som det overhovedet kan blive. Hvis man nu skjuler glas nu her, så ser det ud lige der nu. Så vi har jo været nu og alle de steder, hvor vi ikke, hvor det var navnet, det var jo alligevel temmemanden, det var Øløen og smadret. Hver gang vi er ude og lave navn, hvor vi så finder navnet det glas, så tager vi det jo med herhjem i de rammer, som vi nu kan. Og så når vi så skal lave sådan en opgave her, så tager vi det gamle glas, skærer ud af de gamle rammer, vi har. Skiller vi det fra en anden skært, så de passer i, så du ikke som sådan kan se forskel. Det er fedt at arbejde, fordi det er rigtig mange folk, som smiger gode viner ud, faktisk. Jeg ved jo ikke helt præcis, hvordan det foregår, men det er så meget mangel af træ, så de træer bliver måske grå lidt hurtigere, end de skulle. Så hvis man kigger over overringen i træ, så er det meget længere fra en anden, og så er det ikke helt så godt. Altså, navre vinder, vi har været i gang med, de er jo måske 100 år gamle, og de fejler intet. Og vi har været med til at skrive nogle vinder, som var 10 år eller 5 år gamle, som var ævret, ved det. Altså, så træ har jo meget at gøre i. Det er sådan nogle detaljer, hvor man giver meget op i. Og især med sådan noget som det her, så synes vi jo, det er fedt, at vi bibeholder det. I sidste ende, så kan det jo godt betale sig. Vi er jo meget interesseret i, at det skal en udvikling i Højre. Altså alt, hvad vi laver her, vi giver jo meget op i detaljer. Hullet med, at det skal til at komme klasse af her i 37 uger i år. Så kommer der en hel masse folk hernede, og en hel masse turister, forhåbentlig. Hvis de så kunne komme lidt til i by og se, hvorfor, fordi vi har en fantastisk by. Vi kunne ikke tænke os at bo andre steder end her. Altså, det kunne da være fedt at vise andre folk. I det hele taget er det projekt, det er bare godt for by, godt for os, godt for alle.